Klokken den er 6:30 om morgenen. Jeg vågnede her klokken 5, fordi jeg ikke kunne sove. Det er i dag. Jeg skal til LA i dag, og det er sindssygt, og det er surrealistisk, og jeg kan slet ikke få det ind. Jeg har lige sagt vel til mor for de næste 5 måneder, hvilket var lidt sørgeligt. Og de skal ikke mere ud i luften med forældre, fordi at de arbejder begge to. Jeg har ikke noget imod det, fordi så slipper jeg folk ud i lufthavnen, så det er fint for mig. Jeg kommer faktisk til at se min far i lufthavnen, fordi han arbejder derude. Så jeg siger farvel til ham derude, så jeg ikke set ham i dag. Der er frost udenfor. Fabulous. Sorry, hvis I ikke kan se en skid, men det er helt mørkt. Og der er en der sne på den bil der. Kan man se det? Ja, det er måske frost. Ja, okay. Lige nu holder vi i massiv kø. Vi er den klokken 7:30, så vi er inde i morgentrafikken. Der er sindssygt mange biler og sindssygt meget trafik, så det er fabulous. Jeg håber ikke, der begynder at være sne. Jeg håber ikke, det kommer til at ændre nogen af vores flyovergang. Så det er super. Og jeg sidder her sammen med min bror. Han er deres kameramand også. Det er også fabulous. Og ja, god i. Fuck, jeg kommer til at savne den. Er og lad være med at ødelægge den, da jeg mener helt, synes jeg smadrer dig, før den er ødelagt. Det er min eneste. Her er vi. Kommer det? Kommer to. Og mig. Vi skal derhen. Vi er i lufthavn. Vi har lige tjekket vores bagage ind. Og nu sidder vi på Joe og skal have noget mad. Eller Joe skal have mad. Ja, ja. Hvad? Joe skal have mad. Jeg har spist jeg skal have mad. Ja. Så er vi ude, og vi flyver nu. Hvor meget forsinket er vi? En time. En time. Vi har siddet herinde i en time. Ja. Det er fordi, de skulle de-ice flyet. De-ice, for der er sne. Fordi vi er på vej til at flyve fra minus 5 grader til 18 grader. Okay, det ser sygt ud der. Og en kæmpe bums i panden senere. Vi er kommet til LA. Lige smutte lidt igennem de dør, hvor hun skal til sin næste flight, og jeg står her med min taske, fordi jeg skal videre til Disneyland Hotel, hvor Karoline henter mig. Så jeg er lige vågnet, og jeg har absolut ikke vlogget fra min rejse, eller fra min flytur, som var i forgårs, så jeg skal lige op. Klokken den er 10 et eller andet, og mig og Karoline lige bestilt pizza. Lækreste pizza for Domino's. Vi har dejlig vejr her. Fabulous. Fabulous. Og vi skal ud og shoppe i dag, så vi glæder os rigtig meget. Åh, de er snicks! Snicks og flink! Så skal vi starte afsted til noget, der hedder Fashion Island, det kan jeg ikke, som jeg sagde. Det er shoppestedet, og mit outfit, det er det, jeg ikke får lov til at se, fordi det er jo bare meget højere end resten af menneskerne i det her land. Så ej, det er så dejligt hver dag. Det er virkelig sådan, det mærkes varmt. Skal vi lukke vinduet, inden vi går? Nej. Så er vi i kaosbil, og vi skal køre nu, og det er lidt til vejret. Hvor mange grader er det i dag? Det er sådan meget. Jeg tror, det er sådan 14, 15, 16, 17. Jeg gætter på sådan 18 i solen. Lige nu, der er jeg blevet level og prøver noget tøj på, og jeg tror, jeg køber den trøje. Jeg tager selvfølgelig kameraet op lige når jeg drukker hele min juice. Men jeg fik sådan en press juice ting med et eller andet citrus 2, hedder den. Og så gav vi også sådan en her med sådan noget strawberry, apple og lime. Virkelig lækkert. Og se lige, vejret. Sindssygt sunny. Og der er palmetræer. Overvej lige det her. Lækkert, på nær mine øjne kan ikke rigtig se noget, men har sindssygt lækkert. Nu er vi i Outfitters, så jeg lige prøvet lidt. Det er sådan en blonde ting, BH. Meget cute. Sådan en top og sådan en bukse, men jeg tror det eneste, som køber, det er den her. Top, som er sådan en crisscross-agtig en. De er ret populære på tiden. Hvad siger du? Kan hun det andet? Ej, sorry. Det kan jeg ikke. Ja, ja. Så er vi på vej hjem fra det her mall. Kan har fået sådan en ny kasket. Mega cool. Det er Yankees New York Yankees. Det vidste vi også godt. Men lige en fluffy ting. Nå, tænker vi kører hen mod Newport Beach. Okay. Vi er i bjergene lige nu. Eller er det bjergene? Hills. Hvad hedder det? The Hills. The Hill. Ja. Wow. Se lige det der.